Jeg er på Kvægtorvet i Odense på TV2 på min arbejdsplads, og her har vi præsenteret Riva Platform Cycling Team for 2016. Og der er tale om et utroligt lovende hold, som jo har fornyet sig og forstærket sig i denne her sæson. Michael Blautsund har først og fremmest bygget en meget, meget stærk sportslig ledelse op, sådan som jeg ser det. Og så har man nogle dybt interessante rytter med store ambitioner. Troels Winter satte sig jo stort i Post Danmark rundt og har muligheder, tror jeg, der. Der har nogle meget, meget spændende rytter i U23-regi. Ikke mindst Danmarksmesteren Jonas Gregaard, som jeg venter mig meget af. Nikolaj Brøgner, som allerede har kørt UCI-point hjem til holdet. Det er et stærkt hold, som er styrket på alle niveauer fra 2015, som jeg ser det. Jeg er meget glad for de 16 mand, jeg har fået ind til sæsonen nu. Et hold, som hvor vi egentlig, kan man sige, er på alle fronter. Vi har nogle af de hurtigste rytter i Danmark. Vi har nogle af verdens bedste banerytter. Vi har nogle rigtig gode klassementrytter, der har erfaring fra pro-tour-niveau. Og en masse unge rytter, som vi kan videreudvikle. Så mine forventninger til året er ret store. Er der nogle rytter, der skal fremhæves? Jamen det er klart, vi har fået en Troels Winter ind, som tidligere kører på Saxo Bank. Og vores helt klare mål er, at Troels han skal forsøge at køre i top 5 i Danmark rundt. Og det vil jo være en stor, stor resultat for os. Og jeg er også sikker på, at det måske kan blive mere end top 5. Men altså, top 5 er det, vi skyder efter. Troels, du er en af to holdkaptajner. Hvad er din rolle i at få kørt det her hold sammen som en succesfuld enhed? Jamen altså, vi, Jonas og jeg, skal ligesom vise vejen frem, og det gør vi kun ved at være gode eksempler selv og være topmotiveret og virkelig prøve at lære fra os hver gang, at de andre laver fejl, vi kan rette dem ud til løb, og så handler det også for os, vi skal også lave resultater. Vi skal vinde løb i år. Det er også det kræver som kaptajn på et hold. Så en seriøs og positiv sportschef. Ja, men jeg har ikke grund til at være andet, så vi glæder os til at komme ud og køre nogle flere cykelløb. Vi har allerede lagt godt ud. Team,